Well, the position in there was absolutely spot on. Åh, det er sindssygt. Så er jeg en klump. Og så Den er god! 4 mod 2! hele vejen! Ja! Han kommer i fuld fart! Jo! Nej! Ja, ja! Ja! Jeg spiller den. Så spil den! Nej, mand! Ja, Lukas, op ad linje! Tilbage! Kom igen! Ja, bagom! Sådan! Sweat den! Nej, det var det godt lavet! Shit, var det godt lavet! Okay! Ja, tak. Kom så nu. Ja, sweaty! Ja, tak! Hey! Ham der, han lægger mig også. Ikke en eller anden knap, så man kan få fansene til at buge hver gang Lukas har bolden. Det er mig, der er topscorer, hvad mener du? Jamen, når du får de der bolde der, så er det sgu da klart. Snak nu. Hvis du vil sige noget, så synes jeg, du skal sige det. Nej. Jeg vil gerne sige, at nu er han jo fuldstændig kugt der. Åh ja, fordi vi forventer bare, at jeg bare kan klare det hele hver gang. Ja. Det er faktisk det, jeg regner med. Ja, værsgo. Så kan I gå og miste den igen. Så, Noah! God bold! Ja! Jeg tror ikke, de vil opdage over kampen alligevel. De spiller med Holly med. Fed rating, du har, Mads. Jeg beklager ikke til at give til dig. Hvad sker der? Hvad er det, der sker? Hvad var det, du sagde? Sådan helt ærligt ikke, fordi jeg prøver lige at huske, hvilken knap det er, der er indlæg. Men jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg tror det ikke. Jeg tror det ikke. Det er fandme også irriterende. Det skal nok komme, Pete. Det skal nok komme. Står og kigger ned på sit keyboard samtidig. Og en omgang! En bold! Luki! Altså. Hvorfor har vi en sort træner? Ja, jeg tænker også. Nej, nu er jeg rød. Det er rød. Det er sælger, jeg holder, dreng. Jeg undskylder. Så, lidt nedad. Ja! Sådan. Som 10 respect moments. Ja, det er fandme godt at se stedet Charlie Kirk. Hvad lover du for? Sygt tak. Og Charles Satt, han er gået på pension. Nu er det Charlie Kirk. Igen! Efter den afbrænder der, jeg spiller der ikke bolden nu. Du får den ikke. Jamen, du er stolt og stoppen op i den næste. Hold kæft, du sælger næste. Øj, du var lige ved at sælge der. Hvad lavede du der? Det var en tidlig bedre billet til dig. Godt læs det der 9,5. Det er sådan, det skal være. Ja! Det er ligesom Ronaldo, der tager alle æren der ved at score en tablet. Hold nu kæft. Fuck det der. Oh, sorry boys. Det er okay. Vi kan godt nå det, Ej, nu skal vi passe på, at vi ikke taber. Ja, Sådan, ja. Så, jeg er med i midten. Nu. Der er mål. Ja, yes. Tak for nu, Lukas. Nu kan jeg sidde på Insta, mens I hygger jer. Jeg laggede. Jeg tager løbet. Igen. Fuck! Ind over. Ja! Den er der! Wendy! Kom nu, mand! Og gutter, de har intet forsvar, forresten.
Vi snakker fodbold. Prøv at se ned på mappen. Se mig. Jeg er ikke fri. Øj, den skal være der. Ej, det er noget rødt. Det er noget rødt. Det er noget rødt. Det er fandme nogle mænd af kultur, det her. Mads, det er også svært at holde clean sheet, jeg forstår det godt. Det er kun ikke gode detaljer. Seriøst, altså, kan du ikke bare til træning, eller hvad? Får du rødt her nu, eller hvad? Nej. Jeg skal alligevel til at rydde op, hvis det er. Jeg kan ikke rydde op. Jeg skal alligevel til at rydde op. Hvad er det for en pisse undskyldning? Vi sidder og spiller CF4.